Hej folkens, og ja, jeg vil lave en Naruto video, jeg lavede en, der blev lidt fail. Så ja, det her, det er den her. Og jeg håber, I vil subscribe vores kanal, fordi jeg vil Kælepanser først cam på, når vi har 100 subs. Så jeg håber, kom nu, please. Så ja, og det her, det er vores første spillevideo. Vi skal til Bremen. For at hente en vogn, så skal vi køre til Amsterdam. Men jeg må godt tage stoppe lidt der. Vi ses folkens. Jeg skipper, når vi er oppe på motorvejen. Vi ses. Hej. Så er det tilbage igen, og nu er vi på motorvejen. Vi skal som sagt køre 1 time og 35 minutter endnu, for at vi er i Bremen. Og ja, jeg spiller i multiplayer, så jeg skal nok guide jer igennem, når jeg laver en video, hvordan man downloader. Ja, så jeg har lavet en blog, jeg ved ikke om Kælepanden vil med på det, og I skal gå ind og skrive kajak med 2 b'er, og så skrive punktum, og så skrive blogspot.dk. Så kommer jeg ind på vores blog. Ja. Jeg skal ikke have noget. Ja, som I kan se nede højre, jeg har ikke mine penge. Fordi at jeg mangler nogle penge, og så var det en af mine venner, han skrev bare så mange penge, han havde lyst til. Eller jeg sagde ikke, han skulle skyde så mange penge, men det er det, han var blevet til. Så ja. Og jeg skipper indtil vi er i Bremen. Vi ses.